Det var så gode venner med. Godt, det er dig, der er på knæene, mand. Nu skal jeg dø. Surprise, man! Okay. Dreng, tag noter. Det er ikke sådan her, man scorer, siger det bare. Ikke fordi jeg er en stor scorekaj, men jeg er ret sikker på, at det ikke sådan her, man kommer til at score. Ja, det er hallo. Ja, hej, Benny. Hej, hvad så, Leif? Jamen, jeg vil simpelthen så gerne bolle lige nu. Men Leif, jeg har simpelthen ikke så meget tid. Jeg er så liderlig, Ben. Jeg kører Leif, rundt med Steve Pitt hele vejen. Leif, ved du, det er gået helt ned ad bakken, og jeg sidder simpelthen og plukker. Jeg har så stiv tidsmand lige nu, at den rammer vinduesviskeren, og så gør der lige rulle nogle gange. Hvad? Hørte du, hvad jeg sagde? Nej, hvad sagde du? Undskyld, jeg var lige så... Jeg er så langt nede i mit hus, at jeg sidder simpelthen på en mark lige nu, Leif. Nej. No. Nej, det gør du ikke. Nej. Sådan er det, Leif. Nej, du sidder ikke ude på markerne. Jo, jeg kan godt ud med dig. Hvorfor sidder du ude på en mark? Jeg skal tjene penge. Jeg har penge til strøm. Er du fuldstændig åndssvag? Så spørger jeg rigtig her, du er en bold, og så er du ude på en mark. Er du landmand, eller hvad? Nej, jeg er ikke landmand. Ah, jeg troede da, du havde lidt form for charme, men det har du så bare overhovedet ikke, kan jeg godt høre. Ej, åbenbart ikke. Fede, klamme svin. Kom og kræfte med at voldtage dig nu, man. Du kører godt, hva'? Jeg sætter pris. Hvad siger du, Bjørn? Hvor er Benny? Hvor Benny er? Nu har jeg stået her og glote og ventet på, at nogen sagde hej, men det sker bare ikke, kan jeg fornemme. Hvem fanden i helvede er Benny, mand? Ja, Benny Benson, mand. Ej, hvad hed han? Jeg ved sgu ikke, hvem fanden Benny er. Skal jeg se, hvad fuck var den hed? Benny Jensen. Benny Jensen, hvem fanden er det? Det er ham, der arbejdede nede ved leasing. Hvor fanden skulle jeg vide det for? Hvad fanden skulle han lave her? Han sagde, han var oppe ved marken. Så tænkte jeg, det er lige stedet. Der er forskellige marker. Rolig hoved, kommer sådan. Hvad sagde du? Der er forskellige marker. Okay. Du er simpelthen så sej, eller hvad? Prøv at ringe til ham. Du er så sej. Du er så god venner med. Godt, det er dig, der er på knæene, mand. Nu skal jeg dø. Jeg skal væk. Vel, vi ses. Kriminelle møgsvin. Hvad fanden er problemet, mand? Hvad fanden sker der? Ja, det var sgu da bare melodien. Du var sgu da godt nok stressende, mand. Nej, jeg spurgte bare, hvor Benny var, så var den en lille homo, en lidt aggressiv. Jeg kender ham sgu da ikke, mand. Nej, han er da sgu da en svin, mand. Det var da bare overfor ham, jeg ville være lidt træls. Nå, jeg må nok hellere smutte, end jeg bliver skudt. Hallo! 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 Hvad hedder det? Jeg kunne egentlig godt tænke mig at melde nogle kriminelle møgsvin. I to sekunder, ja. Snak med mig, der er der. Ja, jeg skal snakke med en eller anden betjent. Hvad så? Nå, hvad, jeg vil snakke om dig. Jeg vil gerne... hvad fuck? Jeg snakker med ham. Hvem skal jeg snakke med? Mig. Jeg bliver snart voldsom. Hvad her det? Jeg vil gerne med... Tyskunder. Det var dog fucking utroligt, hvad han sagde. Hvad kan hjælpe med? Jeg vil gerne melde nogle kriminelle møgsvin. Ja, flot skilt. Ja. Kæmpe spurt. Skal du have hjælp, eller skal du ikke have hjælp? Ja, det skal jeg da for fanden. Hvorfor viser du mig mit skilt ud af det blå? Eller dit skilt, ikke mit, sjovt nok. Nå, hvad siger du, der er sket? Der er ikke sket for mig. Jeg er jo oppe, kan få ro i salen. Ved du hvad? Jeg kan sagtens hjælpe dig nu i hvert fald. Hvad skal du bruge hjælp til? Lad os have mig sammen. Ja, jeg kan ikke lide ham der. Du fucker bare tilbage i din kabine. Ja, jeg vil gerne melde nogle kriminelle møgsvin. Ja. Ja, de er oppe på en mark. Nå, er det der, der er lagt op, kælder omkring? Ja. De kriminelle møgsvin oppe på marken? Yes, præcis. Jeg skulle lige op. Jamen, og se, om de... hvad vil du melde dem for? De sidder jo kraftigt med at plante noget mærkeligt nu, har jeg set, og spiser lidt noget mærkeligt noget. Så ja, boller du, de faktisk også en anden til det. Der var en 6-7 stykker, hvor jeg tror. En 6-7 stykker mørke en 6-7 i huden? Det kan jeg sgu ikke lide. De havde lidt mask på og sådan noget, men altså, de lød lidt som sådan nogle Mohammeder. Ja, men det er så typisk. Leif, ja. Jeg tager mig af det med det samme og kører op med det samme. Jeg kører det samme med. Omkring en 30 enheder og kører op. Jeg kører med. Jeg skal fandme se, at de klarer jeres arbejde, mand. Leif, desværre, det kan du ikke. Nej, det gør jeg. Jamen, så kører du derop i forvejen. Ja, ja. I har bare fucking at komme. Ja, ja, vi kommer nu i to. Skide godt. Bare send billeder til politiet. Okay, yes. Kan du tage Leif? Leif, Leif, jeg giver dig lige mit visitkort, ikke? Ja, det gør du bare. Kan du ikke sende mig billeder af dem, der er oppe på marken? Jo, det kan jeg da godt. Især nummerplader. Du får lige her. Perfekt, tak for det. Nummerplader. Okay, vi skal simpelthen ud og fuck dem nu. Jeg tror ikke, den skal låses, skal jeg være helt ærlig. Godt. Jeg sniger mig op på mit præg. Hvad fanden gemmer du derfor, man? Hva? Det var det, jeg troede, du skulle til at slå mig ihjel. Nej, sgu da. Jeg skulle da bare til garagen, man. Nå, nå. Okay, hvad skal du der? Jeg giver dig et lift, hvis det er. Det er bare kom ind. Hvorfor?
Prøv at høre, jeg troede sgu da, du skulle slå mig ihjel. Jeg skulle da ikke ud på at slå dig ihjel, jeg fandt tror jeg. Jeg skulle da ikke ud på at slå dig ihjel, man. Godt, det troede jeg. Der er sgu da kun ramt han den flug. Anden, man. Bang! Skal du da kun ramt den anden. Hop nu, Wayne! Nej, fandme nej, man. Nå, så kører jeg selv derhen. Vi ja, ses. Jeg, op, jeg skal lige have et billede af hans nummerplade. Skal han ikke have sin bil? Så sig mig, har du noget at lave herovre, eller? Ja, så jeg bare kigger. Så bare kigger? Ja. Hvorfor gør du det? Fordi jeg tænker, jeg lige vil se, at jeg, se, jeg holder her. Som om, at jeg ikke er nået til far. Hvad fuck, altså? Hvad er problemet? Er det, hvad er det? Jeg bor faktisk her. Du bor her? Jeg bor lige her. Det er her, er det, hvor jeg bor. Så. Nå, jamen, det er godt, vi ses. Ja, det er godt, du har. Hej. Hvad fanden er du vel? Jeg skulle bare lige sige hej igen. Jeg skulle lige forbi nemlig, så ja, hej. Nej, jeg mangler benzin. Hej, hej. Nå, du skal også lige tank. Hvad er du vel, mand? Jeg skal bare tank. Fanden er problemet? Jamen, du vender sgu da rundt 24-7, mand. Hvad fanden er du vel? Det kan skide. Jeg er tank. Er du ude på noget, eller hvad? Nej, sgu da. Jeg er bare ude og se alt på nogle hus her. Jeg har fået tilbudt nogle hus her i området. Du skal også lige op se, om der var noget deroppe ved marken, eller lige foregik du et eller andet spektakel. Du siger, du var ude og kigge på hus. Var det ikke det, der? Ja, nej, det er sgu ikke. Det var bare en joke. For fanden, jeg er det sgu da ikke. Aha. Ja, nej. Fanden tror du selv? Ja, det ved jeg sgu da ikke, mand. Nej. Regner sgu da med, man kan stole på dig, mand. Ja, ja, selvfølgelig, mand. Slap dig over i. Står sgu da og lyver. Hold dog kæft, jeg lyver ikke en ski. Nej, okay. Au, ja. Hvad fanden er du vel, mand? Kan du fjerne den telefon? Hvad? Ja, sorry. Nej, men jeg skal ikke også videre. Sorry, det var lige en, der ringede. Sorry. ham kan du godt gøre sur. Ja, det tror jeg. Ej, han virker faktisk chilleren nok, ham der. Oh. Kan du komme væk, mand? Hvad siger du? Kan du komme væk? Ja. Ej. Ja, det var tæt på. Hvor fanden blev du af? Jamen, jeg kommer nu. Ja, du var da på tid, mand. Hvor er du henne? Nej, skynd dig væk derfra. Skynd dig væk derfra. Jamen, jeg er væk. Hvor er du henne? Nej, du skal til op ind. Hvor er du henne? Jeg er nede i byen. Nej. Jeg volder dig lige snart, du kommer op. Jeg skal lige forbi nu igen. Jeg skal lige op og snuse. De ser ikke et skid. Farvel, og det er tak for nu. Hej, hej, ha' en god dag. Vi ses. Ja, tak. Farvel. Nå, hvad er planen så nu? Taxi. Hvor er PostNord-bilen henne? Hvad hedder det? Hvor meget du tager i timen for kilometer, bro? Hvor er PostNord-bilen henne? Den holder sgu det deroppe parkeret, mand. Hvad fuck tror du? Det kan jeg se. The fuck? Wait, what the fuck? Den holder ikke nu. Hvad var det? Jeg ved ikke. Ej. Ud af bilen. Surprise, man! Ned på jorden. Surprise! Ja, luk nu røven, altså. Ja, luk din fucking røv, man. Ned på knæ. Godt. Fucking fisse. Fuck, ja. Hvad sker der, homeboys? Hvad sker der? Hallo, jeg skal bruge en af mine bilister til chefen. Kom ind i G-Wagon. Nej, jeg skal ikke. En af jer tager min bil. Surprise. Der var slag. Ja, hej. Hvad så du? Vi går nu. Ja, jeg skulle hente en, der smadrede sin PostNord-bil. Så jeg godt vidste, det var en stor fed joke. Skal jeg bare køre mit sted hen? Hvad er det, der kilder i nakken? Det er sådan 50 kliber, den kan... Du ved, hvis han udtrykker afsænger af, så sætter i hovedet, der spiller der skud med så bliver der meget rengøring. Ja, det gør der kraftedeme. Så du siger bare sådan... Der er meget... der er rigtig sumpet herude, så bare hold bilerne derude på det over. Ja, det er flot herude. Hvordan er det? Ja, hej. Tænker godt, at han kan gå selv, hvis der er. Ej, han er jo spasselam. Spasselam? Spasselam. Åh. Kom herude, bro. Jamen, det er også godt nok. Ej, klar til en dukker her. Hvad så, fætter? Ja, et hus. Det er et flot sted, vi kom ud her. Har du smøg, fætter? Hvad?
Kan du huske mig? Nej. Fuck, nej. Det gør da pis ondt det her, mand. Giv mig et hint. Ja, okay, du var på farmen før. Og hvad med det? Ja, du fulgte sådan lidt efter og lidt hist og pist, og så fik du vist lige en telefon lidt for hurtigt frem. En telefon? Ja, jeg skulle lige have en sms, og så var der nogen, der ringte. Ja, jeg er taxichauffør, det sker bil, tit. Det er derfor, du kører bag min bil op ved kokefarmen der ved tanken, ikke? Ja, jeg var bare lige området. Jeg synes, det var lidt sjovt lige at... Ja, du synes bare, det var sjovt. Lad mig lige tjekke din telefon, fister. Er det sjovt eller hvad, din lille luder? Fucking svare spørgsmål ordentligt, din fucking svare. Jeg er ikke en luder, men altså fair nok. Hold din fucking kæft. Har du bedt om at snakke nu, eller hvad, man? Nej, godt så. Han spørger mig om noget. Hold kæft, man. Ah, sorry. Prøv lige at få de steps, Adam. Jeg skal tjekke den telefon. Hvad hedder du? Det er Life. Life? Ja. Okay. Adam, man. Jamen, jeg er død. Der er ikke noget at gøre. Prøv lige at tjekke hans telefon. Tjekker den lige. Ja. Vil vi tjekke efter billeder? Det er ikke måske nogle beskeder eller andet. Der er ikke noget, jeg kan gøre. Det er så fucking busted, seriøst. Åh, fuck, hvor er det busted. Det er helt vildt. Hvad er det, du cirkulerer dig op for? Hvad siger du? Hvad er det, du ligger og cirkulerer dig op for? Det er egentlig sådan, var jeg bare op for at kigge på hus, som jeg sagde. Bare for at kigge på hus. Du starter med at sige, at det er en af dine grunde, så er det ikke lige pludselig. Jeg ved ikke hvad. Jamen, det var lidt en joke, du ved. Men en altså, joke, og så fordi din lortespand ikke kunne køre med, så skulle du åbenbart lige pludselig, når du lige har tanket, lige køre bag min bil og lige hive en telefon op, ikke? Ja, hvad så? Jeg fik lige dobbelt kald. Jeg skal lige se, hvad for nogle navne der er. Hvad hed han? Daniel, jeg hvad? Jeg har nogle billeder, fordi de kan skrive. Det er så holdt svært. Timer igen nu, eller hvad? David Borg. Taxi. Ja, jeg ved det. Det er sådan svært. Jamen, jeg er jo død, der er ikke noget at gøre, altså. Men det er lidt sjovt. Du siger, at du er oppe og kigge på huset, ikke? Men først så kommer du ind på farmen, og så siger du, at du leder efter en eller anden. Ikke, det er da fordi, jeg var der op før, og så var der en eller anden, der kaldte mig nogle navn. Skal vi se, om det stadigvæk var der. David. Hvad fuck er David? Er det David, David Jones, eller hvad? Er det ham Panseren? Måske. Ja. Ikke noget måske, men svar fucking ordentligt, man. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, for fanden. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Jeg tjekker lige om ham der, David, der, og hvad der er inden for hans besked. Ja, GG. Der er billeder af nummerplader. Altså, hvad fuck skal jeg sige? GG, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er lige meget. Ja, du, jeg er lige bare et overstået. Det, han har sådan billeder af nummerplader. Det er David Jones, det er ham panseren der. Hvad for den nummerplader? Okay. Er det varvogn, eller hvad? Okay, man, var. Jeg tror, vi skal have en længere tur, så. Ja, jeg tror også. Altså, må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvor godt stillet tror du står det lige nu? Pladerne er ujævne. Og man tjekker lige, hvad for en bil der er. Kebabs. Jo, jeg har, men gutter. Prøv lige vent, afvent. Svøm. Skal jeg bare fucking lige? Kebabs, kom lige med mig, Kebabs, kom. En bliv med ham. Du bliver ham. Bare lige blive med at råbe. Skal du op og høre det her? Bare def, gutter. Jeg har det. Skal du bare op i? Afsted. Hva? Stop med de andre. Ej, stop! Hold. For helvede. Arh, de sidder stramt. Hvordan tror du, jeg har det? Arh, de sidder fucking stramt. Au! Jeg kan lige løsne dem bare lidt. Nej. De søs, de skærer i mig. Dig. Prøv at høre, de sæt går fucking ned. Rundt. Jeg kan ikke sætte mig ned. De skærer søs, der giver håndved. Jeg vil ikke sæt dig ned. Please! Nej. Bare sæt lige lidt. Arh, fuck, det går ondt. Jeg kan lige løsne dem lidt. Nej. Please. Nej. Jeg kan ikke sætte mig ned. Det skærer simpelthen så hårdt. Jeg kan stramme dem op, hvis mere. Nej, det kan du fandme ikke. De er allerede så stramme, at de skærer ind i. Jeg kan mærke det i knoglen. Og hvad så? Oh. Sæt dig ned. Au! Jeg kommer til at starte med, hvor han lige... Fuck, de strips skønt. Men hvor hårdt skal de stramme dem i? Hold din kæft. De gør fucking ondt. Hold din kæft. De gør ondt, for fanden. Hold din kæft. Ja, det gør ondt, for helvede. For satan. Au, for satan. Det hjælper sgu da ikke, man. Det gør sgu stadig ondt. Hvad er det med ondt? Oh. Ja, det bliver jo sådan en længere tur, ikke? Jeg må lige tjekke den telefon, der er ikke Jeg tjekker lige. Fuck, det går ondt. Man. Jeg kan lige se efter, hvad for en bil der er. Det er to. Skal jeg bare op i at svømme? Hvad for en bil er det? Hva? Hvad? For en bil er der billeder af, man. Jeg får lidt præstationsdanks, kan jeg godt mærke. Kom. Det er lidt, jeg får lidt præstationsdanks. Det er lige... Tror mig. Hvad siger du? Smid min gæst. Hvad her din, Kom, bare snak. Jeg prøver lige at kigge her. Hvad her de? Prøv lige at slappe af med den der. Bror, det er din bil, bror. Hvad her de? Det er den bil, han har taget billeder af. Øv, hvad laver du? Det er ikke noget at gøre. Det er sådan der. Der er ikke noget at gøre.
Nå, ja, kig ikke. Fuck, jeg har fået mit tæt. Fuck, det er pis. Du er død af det, ja. Godt klar over. Åh, oh, pis. Nej, ja.